Jeg hedder Sofia Nolsø, og jeg er skuespiller her på Aarhus Teater. Jeg har ikke prøvet levende rekvisitter eller helt mærkeligt på den måde, synes jeg. Men jeg havde en oplevelse en gang, hvor jeg lavede noget, hvor der ingen rekvisitter var overhovedet, men en historiefortælling, hvor jeg talte med rigtig mange bagefter, som havde set det, som havde oplevet en masse rekvisitter og havde set farver og ting og alt muligt, der havde været på scenen. Og det apropos, hvad der er specielt ved teater, synes jeg, at det er helt, at det er meget magisk, at man sætter gang i hinandens fantasi. Altså at man også som publikum får lov til at skabe nogle ting.